godt. Ja, Kan du kigge her? Altså. Det skulle op. Må jeg lige bede dig om at rykke dig lidt herinde, det er bare så vi får kanten med. Tak skal du have. Du kører bare på. Først og fremmest tillykke med tredjepladsen. Tak for det. Hvordan har du det lige nu? Helt overvældet. Jeg er så overrasket for det. Altså, Okay, meget overraskende. Fint. Hvad synes du, at din finale-præstation har været den bedste? jeg tror, den er den bedste indtil videre. Den bedste Af min optræden. Okay. Hvad skal du så spille videre i fremtiden? Ja, I det punkbane? selvfølgelig. Skal du? Ja. Skal jeg da. Meget, eller hvordan? Jeg spiller hele tiden. Okay. Jeg får mange koncerttilbud selvfølgelig nu. Ja. Meget god promotion det her. Ja. Men det var sådan set det. Og så må du have held og lykke. Tak for det. Er det godt? Nej, det er godt.